Jamen, mit navn er Simone Holme. Jeg er 32 år gammel og er netop flyttet hjem til Slagelse, fordi min kæreste og jeg har fået vores datter Ella. Vi har boet 11 år i København, men vi har valgt Slagelse, fordi vi gerne vil være tæt på familie og trygge rammer og et sted, hvor vores datter skulle vokse op. Og jeg må bare sige, at vi har ikke set os tilbage. Vi er mega glade for at være kommet hjem til Slagelse igen. Det er dejlig natur og skønne strandområder, og vi er tæt på vores familie i Skælskør og Slagelse og sommerhus i Korsør, så det kunne ikke være meget bedre. Og jeg stiller op for Venstre, fordi jeg kan mærke, at jeg har lyst til at gøre en forskel for den by, jeg bor i. Jeg er meget motiveret for at være med til at gøre en forskel og være med til at løfte Slagelse, fordi jeg synes, der er et kæmpe uudnyttet potentiale, som jeg synes, vi skal tage højde for. Jeg tror, at kommunen har brug for, at vi står sammen og samarbejder på tværs af partier, på tværs af byer, og ikke kun tænker Slagelse og Korsør og Skælskør for os selv. Så det er, jeg kan godt lide det der med, at de er ordentlige og i Venstre, altså, ja. Og i den gruppe, og så samarbejder så meget med de andre partier. Ja. Det er vigtigt for udviklingen af en kommune. Det er vigtigt, at man indgår kompromiser og samarbejder. Det tror jeg også, jeg kan bruge meget af min projektledelseserfaring med. Altså at det der med at nå frem til den bedste løsning, også hvor man har lyttet aktivt til, hvad er det folk siger. Også borgerne, hvad er det vi har brug for, hvad er behovene derude. Så vi ikke bare sidder forstokket på en eller anden enkeltholdning, men man ser det større perspektiv. Det tror jeg er vigtigt. Det har også været fantastisk at vende hjem og se byen med nye øjne. Jeg må bare sige, at jeg er blevet blæst ret meget bagover over at opleve for eksempel det kulturliv, som vi har her i kommunen. Vi har virkelig, virkelig mange kunstneriske, dygtige mennesker her, og teater og ekstremt meget frivilligt foreningsliv, som er en fornøjelse at se blomstre her. Og det er også derfor, jeg hurtigt engagerede mig i foreningen Picnic-koncerterne, hvor jeg blev en del af bestyrelsen. Her afholder vi 10 koncerter nede i vores anlæg. Udover det har jeg også engageret mig hurtigt i Kaubasken, som er Sjællands, tror jeg, største amatørteater, og kunne skabe et nyt netværk hernede. Jeg tænker lige at vise dig anlægget. Ja. Der er også faktisk Slagelse Festuge i disse dage. Det skal du altså lige smage. Det er virkelig, virkelig lækker is. Hej Lars! Hej! Altså det er vigtigt, synes jeg, at vi støtter lokalt også, fordi folk de snakker så meget om, der er butiksstød og så videre, men støtter man selv lokalt. Altså det er jo vigtigt, at man så støtter op om de butikker og lokale dygtige mennesker, vi har. Altså det er virkelig vigtigt. Så jeg bliver sur på mine veninder, når de shopper online. Men Simone, du er på fornavn med din ismand. Ja. Så har man et problem. Hvor er vi henne? Vi er oppe i centrum af Slagelse ved biblioteket. Det er vigtigt, synes jeg, at vi har nogle opholdsrum i bymidten, sådan så vi kan få lukket folk herop og støtte alle de butikker, vi har heroppe. Det er noget, der ligger mig nært mit hjerte, er det med, at vi bibeholder nogle spændende, attraktive bymidter. Prøv at se fra Street Art Festivalen. Der har vi nogle rigtig fine gavlmalerier. Virkelig fine. Jeg synes, vi har mange gode, nogle hyggelige gågader. Og nogle hyggelige, gode butikker, ikke? Men byplanlægning skal der jo nok til for at gøre det endnu mere attraktivt. Og det kunne være fedt at få skabt noget nyt liv heroppe. De er i gang i Korsør, men Slagelse og Skælskør kunne også godt bruge en tur. Okay. Det kræver økonomi jo. Det gør det jo. Det skal man også huske. Det er også derfor, det er vigtigt også, synes jeg, at man ikke bare laver et eller andet halvhjertet, men får skabt noget langsigtet og få inddraget også borgerne i det. Både den og Sankt Peders Kirke er jo virkelig varetegn her i Slagelse. Du er rigtig bogorm. Jeg kan godt lide det er vigtigt at kende sine byer, hvor man kommer fra, ikke? Her har vi den. Hva? Hold da op. Smuk kirke. Ja. Og så har jeg senest så også valgt at stille op til kommunalvalget og engagere mig politisk, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel for den by, jeg bor i. Hej, sig nu det. Ej, hvor godt. Men vi er så glade, når man ser studenter. Vi har også gymnasiet lige herinde, så det var ret pudsigt. Det føles jo som i går, da jeg gik der. Jamen, vi skal jo forbi og besøge mine svigerforældres jordbærfarm. Så må vi se, om vi kan ud og finde nogle jordbær. Kan vi smage et jordbær? Det kan vi. Det er jo det, jeg tænker, du lige skal. Du skal da lige have lov til at smage et jordbær.
Altså nu er vi jo ude i noget overdækket produktion af jordbær, og det er jo nok ikke så mange forestiller sig, men det her med, at vores produktion jo faktisk hænger til man lige kan plukke. Jeg synes bare, det er sjovt nogle gange at høre folks, når man fortæller, at mine svigerforældre har jordbær, så forestiller de sig lidt, at man er ude på en mark, og det er et lille sted, men produktioner hos landbrugsproduktioner efterhånden er jo sådan nogle kæmpe steder. Altså det er det nødt til at være. Det smager jo dejligt, ikke? Det smager sol og sommer. Du har fået din ration af jordbær. Okay. Vil du have? Jeg kan spise samtidig med at jeg filmer. Det er jo ret fedt. Vi har jo ret mange, altså, vi har faktisk nogle ret stor produktion af frugt og grønt på Vestsjælland. Fordi vi har nogle ret gode forhold her. Ja. Mange solskindstimer også, så det er sådan godt for fødevareproduktionen. Det er jo også noget, vi kan være stolte af. Hold det er jo fedt, op. ikke? Altså, det er jo det. Jeg sagde jo, at vi havde guldkyster her. Det må du nok sige, og kæft, der er bølger på. Ja, det ser virkelig sjovt ud. Ja, det er skønt. Jeg har lyst til at hoppe i nu. Det er virkelig dejligt. Ej, jeg elsker vand. Jeg elsker den ro, det giver at være ved havet. Det er virkelig dejligt. Hej. Ja, wow, nogle store bølger. Sådan. Men har du godt tid til at være en del af Venstre, når du har sådan en størrelse der? Jeg tager mig tid til det, vil jeg sige. Jeg vil ikke gå på kompromis med at være sammen med hende, men der kommer til at blive brugt meget tid politisk. Men igen, jeg synes bare, det er vigtigt, at vi har nogen, der repræsenterer mennesker i alle dele af deres liv. Og jeg vil sige, jeg har meget overskud, så hvis ikke jeg gør det, hvem gør det så? Altså, der er nogen, der er nødt til at gøre det jo. Ja. Og jeg brænder også for det politiske, så jeg håber jo, at jeg kan være med til at repræsentere børnefamilierne. Sikre, at vi har nogle ordentlige tilbud til vores børn og unge. Selvfølgelig. Ja. Jeg tror på, at stærke lokalsamfund de opstår, når man spørger sig selv, hvordan kan jeg bidrage til at gøre min kommune bedre? Og mit svar det er at engagere mig politisk, fordi det er noget, jeg brænder for, men også at repræsentere dem, som står i samme livssituation som mig selv, altså børnefamilier, som måske har småbørn i vuggestue, børnehave eller skolen. Jeg vil arbejde på en kommune, hvor vi tør at tænke grønt og langsigtet og skabe de her grønne oaser i vores bymidter, hvor vi skaber fællesskab gennem vores foreningsliv, som også er med til at skabe trivsel for alle aldre, og at vi også får styrket vores børn og unge, så de også er rustet til fremtiden, som er digital og uforudsigelig, men også har lyst til at blive i vores kommune. Og sidst men ikke mindst, at vi tør at tænke på hele kommunen og ikke de enkelte byer, for vi er trods alt én kommune, og det er vigtigt, at vi står sammen for at kunne udvikle os den rigtige vej.